Det er skønt at komme ud i naturen. I Danmark har vi mange smukke og velduftende blomster, der vokser vildt. Men hvad hedder de? Og hvilken plantefamilie tilhører de? Kan de måske puttes i snapsen? Eller spises? Og hvilke planter har man brugt som medicin? Nu kan du blive klogere på det hele med den nye app Mobilflora. Med en hurtig scanning af planten og et par enkelte supplerende oplysninger, har du navnet på planten og alt, hvad der ellers er at vide om den. Download den i App Store eller Google Play og bliv ekspert i naturen.